Mowen sol, god mowen, mowen sol, som skinner ned på Bellis og Viol. Og Peter og Thomas, de to frække fyre, som står og tisser på en tissemyre. Men myren må man ikke tisse på, så derfor siger jeg, lad være at stå. Og tis på myren, men gå hjem igen med jeres tissemyre, tisse. Men... Tak skal I, tak skal I, tak skal I. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumpasse i min kanal. Velkommen til. Yeah! Det er tirsdag. Jeg kan mærke, det er ved at være ferie. Jeg kan mærke, at jeg har fået min fyreseddel. Jeg kan mærke, at jeg ikke gider at stå tidligere op lige i øjeblikket. Jeg kan mærke, at det hele er bare træls. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave min sommerferie. Det er også træls. Nu har jeg egentlig et eller andet sted hele året gået og sat min mindset op for, at jeg ikke fik fri. Fordi det har jeg ikke fået de sidste mange år. Eller, nej, det er ikke rigtigt. Det har jeg ikke fået de sidste 2 år eller sådan et eller andet. Eller også er det 1 år. Nej, det passer med 1 år, fordi jeg fik Kirsten for 2 år siden eller sådan noget. Kirsten, hun blev 3. Oh my god, livet er mærkeligt. Pointen er bare, at jeg er luddoven. Jeg gider ikke. Jeg får ikke barberet mig, som jeg plejer. Jeg plejer at barbere mig hver anden dag. De sidste par uger, der er det været tirsdag og torsdag, fordi så er jeg fri for at gøre det mandag, onsdag og fredag, hvilket er 3 dage. Min barbermaskine, den strækker lidt, på grund af, at jeg sveder meget, og jeg har fedt stof på hovedet og alt sådan noget. Fordi jeg barberer mig jo gerne, inden jeg går i bad, hvilket jeg synes er en god idé at gøre. Og det skal blive på ruden, for at ligesom vi bruger det, ikke også? Bastard, yeah! Men i hvert fald, det er tirsdag morgen. Og min nabo har klippet hæk, og nu er jeg misundelig på. Jeg har en hæk, der vælter, og jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal stille op med den hæk. Jeg har cirka 3-7 eller 7 uger. Jeg har 7 ugers fri/ferie, jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal stille op med. Altså, når jeg siger, jeg ikke ved, hvad jeg skal stille op med, så ved jeg ikke, om jeg skal streame, eller om jeg skal vlogge hele lortet igennem, eller om jeg skal tage over og besøge nogen, eller om jeg ikke skal tage over og besøge nogen, eller om jeg skal prøve at se, hvad jeg har på min konto, og så tage ud og rejse. Kommer for lidt ud, og det gør jeg vildt. Jeg kunne godt tænke mig at komme sydpå. Jeg kunne godt tænke mig at komme over til The Big Apple. Altså, der ved jeg så godt, at du skal have nogen flere penge for at komme derover. Det er en tanke, jeg har. Og den tanke, den, når jeg har den, så er den der, ikke også? Så det er bare et spørgsmål om, hvordan kommer man afsted derover, eller kommer man nogensinde afsted derover, og skal der spares mere sammen? Lige i øjeblikket er ved at spare sammen til nogle helt andre ting, som ikke har noget med mig at gøre, som har noget med min datter at gøre. Konfirmation og børneopsparing. Ja, så kom der. Lille frøken, så vi andre kan komme videre, ikke? Nå, jeg havde ikke mit første skolebarn i går morges, men det har jeg så her til morgen i det mindste. Der kører jeg så ud. Og jeg er i god tid. Den hedder først 38 nu. Så det er godt. Jo, det var vist bare det der med ferie. Jeg stod og tænkte på noget, jeg skulle tage op. Sommerfyre. Og det, jeg kan bare mærke det. Jeg kan bare mærke, at min lyst til at passe og pleje mig selv, den er ikke særlig stor. Det er sådan noget puls. Det var ikke meningen. Vi ses senere, når jeg har fået samlet skolebørn op og fået sat dem af igen. Så må vi lige se, hvad dagen så har at byde på. 9,7. Ingen stjerne. Den er pølse. Det vil sige, at jeg koncentrerer mig ikke om at køre. Det gør jeg heller ikke. Det gør jeg ikke. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, og nu er jeg på vej over for at tanke. Yeah, det er tanken, der tæller. Der er ikke så meget at sige, enten det er Bordal. Au, au, au. Au, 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 au. Jeg kan sige, at jeg er blevet sommerfyret, og jeg skal til at kigge ind i, hvad A-kassen har at sige, om reglerne stadigvæk er de samme med de der. Jeg mener, det er 6 uger, du kan blive fritaget, hvis det er, at du har lovet at arbejde forud. Jeg kan ikke huske, om der skal en dato på, eller om der skal et eller andet, for at de vil godtage den, eller om den regel overhovedet eksisterer mere. Jeg bruger den kun 1 gang om året. Nu er det 2 år siden, eller nu er det 2 sommer siden. En sommer siden. Det er 1 sommer siden, jeg har brugt den sidst. Sådan som jeg husker det. Jeg kører over tanker, og så er det vist det. Så er det vist det, dog. 25 liter. 25,5 liter, faktisk. Jeg har ikke kørt så godt. Jeg mener, at det plejer at være omkring de her 27.
omkring 27 liter, jeg plejer at tanke på den gamle vogn. Det synes jeg sgu ikke rigtigt, jeg når lige i øjeblikket. Altså ikke fordi jeg skal nå 27. Jeg var nede på 23. Det der, det er jo 2 liter over 23 næsten. Så det går ikke så godt. Det gør det ikke. Det er så anden gang, jeg gør det i dag. Jamen, når folk, de kører så fucking langsomt, mand. Det er ikke engang, det er ikke i helvede nu, drøjeren. Mennesker. 13.55. Ja, den er lige giftig nok, den her. Den er lige giftig nok, men det kan godt lade sig gøre. Det kan godt lade sig gøre, når det er mormor, der er chaufføren. Mamma. Det er lille bubbe. Skal vi prøve igen? Vi prøver igen. Jeg er på vej op efter mine 12 børn. Jeg har ikke læben. Jeg har kun den lille 12-pige. Så har jeg fået en besked fra Überfyrsten om, at 13.55, så skal jeg holde over i Arden og tage de børn, der er derovre. Så det gør jeg bare. Så det vil jeg jo langt hellere, end jeg vil tage hende der møgtøsen, som jeg ikke kan lide og ikke bruge små om og alt muligt andet. Så det vil bare være fed. Det kan jeg godt lide. Jeg er på vej op til Skørping Skole, og så er det det. Lige i øjeblikket på DR TV-app, der vil jeg lige sige til dem, der godt kan lide Ternet Ninja 1 og 2. De er derovre. Jeg så den ene i går og skal se den anden i dag. Og så har vi en god gammel klassiker. Midt om natten og med Kimi og Larsen. Og Spacey, der tog den ud i den blå fra 5. sal. Yes. Jeg kører over og står i skole og henter børn, og så ses vi senere. Okay, hej på dig. Ligesom om du har ikke helt forstået færdselsreglerne, hva'? Yeah, basta, yeah! Det er en 50 km zone, der ligger hernede. Og jeg tror ikke, den kørte 50 km i timen, da den kørte igennem den her. Tror jeg simpelthen ikke på, den gør. Sådan, basta, yeah! Jeg har kørt mit skolebarn kl. 12, og det er sådan set det. Nu er jeg på vej hjem, fordi klokken er 12.25. Jeg skal først... vi ser lige fanden igen. Den var der. Jeg skal først være over i Helsingør. Nej. Arden. Ja. Jeg skal først være over i Arden 13.55. Og det giver mig en lille chim til at være hjemme i. Det er fag. Det kan vi godt bruge. Det bruger vi. Det ligger vi. Det liker vi lige inde på facen. Sådan der. Vi ses senere, når børnene fra Arden er blevet kørt. Eller skal køres. Er kørt. Skal køres. Er kørt. Skal køres. Er kørt. Skal køres. Det ved jeg faktisk ikke. Det ser vi lidt på. Så skulle vi gerne være af med alle de børn, vi skulle have været af med. Så må vi se, om vi kommer via i livet uden de børn der. Det tror jeg nok, vi gør. Og møgunger. Jeg får sat det der. Jeg får samlet børnene op over fra Arden af, og jeg har samlet børnene op fra Arden. Jeg har sat børnene af fra Arden. Der var tre, der var syge. Og så var der nogle ansigter, jeg ikke havde set før, så der var også lidt... Hvem er det lige, du er? Det er dig fra nummer 8. Nå, pænt goddag. Velkommen til. Dejligt at se dig. Fordi der er nogle af dem, de har ikke rigtig været stabile, mens jeg har kørt de gange, jeg har kørt. Så det var sådan lidt... Hvad er det for noget, det der? Hvad er det for noget, der er den i min køretøj? Hvorfor venter den i min køretøj? Jeg forstår det ikke. Og så gjorde den det så. Hvad ved du? Er du crazy, lille pige? Er du crazy, lille pige? Den skulle sige det mindste ikke overvejen. Jeg er meget bekymret for, at du sidder på den måde, der du sidder på. Det gælder ikke om at komme først ind i en rundkørsel. Det gælder ikke om at komme hurtigst ind i en rundkørsel. Det gælder om at komme flydende ind i en rundkørsel. Ej, det er faktisk rigtigt. Det gælder om at komme først ind i rundkørsel. Så når du er derinde, så er du hele rundkørselen. Så skal alle bare holde tilbage, fordi det er din rundkørsel. Så kan du rende rundt med sådan en gaffel, så stik dem i næsen og dækken og sådan noget. Bliv væk med min rundkørsel, mand. Og også bare smager, bare smager, bare smager, bare smager. Når jeg sidder og kigger tilbage på vinkler, så må jeg sgu alt tilstå, at den bedste vinkel indtil videre, det er faktisk den, jeg havde i gammel bus. Og det irriterer mig lidt, at jeg ikke har den længere, fordi mit hoved det er sådan lige nede i underkanten af vinduet, eller af skærmen. Der er masser af hovedrum over mig, og jeg bryder mig ikke om det. Hej på dig! Se, det er det, jeg siger. En arm ud af vinduet, der hilser. Det er fandme ikke særlig tit, man ser det. Hvad går det her ud på? Skal han ind ad grusvejen dernede? Det skal han sgu. Som buschauffør, så ser jeg enten busser eller sprinter eller de der farvede markerede køretøjer, som hører sig under, som hører under NT med NT's farver. Ikke? Dem ser jeg. Hvis du sidder i en privat vogn og forsøger at kommunikere til mig, så er du nødt til at rulle armen ud af vinduet. Altså det vil sige, så rulle vinduet ned og smide armen ud og så vink på den måde. Fordi jeg ser ikke en, der sidder sådan her oppe i vinduet
det gør jeg ikke. Fordi for mig der er det bare en ligegyldig ting. Det er bare en bil. Altså, jeg skal bare se, hvor... Jeg skal ikke konstatere, hvem der sidder i køretøjet. Jeg skal ikke sidde og stige på, hvem der er i køretøjet. Jeg ser ikke noget. Og tit og ofte, så har man refleksionen af skyerne i glasset, så man i princippet faktisk ikke kan se en skid af, hvem der sidder inde på den anden side. Så hvis man ikke kan se, hvem der sidder inde på den anden side, hvordan skal du så kunne se en, der sidder og vinker? Det er også derfor, jeg altid gør, hvad jeg kan for at sprede mine fingre så meget som overhovedet muligt. Og hilse på busser. Jeg forstår godt, hvis busser ikke ser mig. Der er mange busser, de ser kun busser. Så er det jo sådan, det er. Men skal du have fat i min opmærksomhed, så er der altså ikke ret mange, der kører rundt med en arm ud af vinduet. Og det er der bare ikke. Så ned med vinduet, ud med armen og blaffer. Og så har jeg set dig. Jeg er 100. Og hvis ikke, så skal jeg love dig for, at jeg ruller vinduet ned og hilser retur. Eller også så blinker jeg til en af siderne minimum to gange, hvis du har passeret mig. Jeg når at registrere dig. Ji! Oho. Jeg er lidt skuffet over de bambier her, men der har fandme ikke været nogen i sidste hele dagen. Vi ses, når skolebørnene er samlet op, og skolebørnene er sat af. Jamen, det var simpelthen en hel dag med mig på kontoret, og for dallen, det var spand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 
med at komme efter. Jeg har ikke fået stjernen. Obo. Jeg har kørt 9,1. Obo. Der er ikke noget at stolte af her, det kan jeg godt sige. It is bare so trials. It is bare so trials. Jeg har altså forsøgt at rulle en del, faktisk. De der rulle, hvor man tænker, det er man for langt at rulle det der. Nå. Må jeg bare sidde og tænke, hvis der var nogen bagved, I vil have mistet tålmodigheden. Ja, det vil de sige hver til fulde brillen. Men det her, det var simpelthen det, hvad jeg havde til jer for i dag. Så jeg vil ønske jer en rigtig god dag. Og så vil jeg ønske jer en rigtig god dag. Og det var rigtig... Hold nu kæft, Brian, var det. Så jeg bare fylder, bare for at lave fylde. Ja, det kan du tro, jeg gør, for det er mega sejt. Det var vist bare det. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Vi ses. Moin.